Påskeferiens store computeranimerede filmpremiere er en rigtig familiefilm. Den handler i hvert fald om en familie, og om alt det, der kan gå galt, når verden omkring en ændrer sig. Vi skal møde familien Crude, en ganske almindelig familie med ganske almindelige problemer. Mit navn er Iben, og det her er min familie, Crudes. De lever i stenalderen, og de lever i frygt, for der er jo fare overalt. Og herr Crude er en stor modstander af nysgerrighed og ændring. Nyt er altid skidt. Aldrig ikke være bange. Crudes er lavet på DreamWorks-studierne i Hollywood. Her mødte vi den danske animator Jakob Jensen, der har arbejdet her i mange år. Jeg sidder her i mit smørhul hver dag og får lov at animere. Det er jo, hvad jeg havde drømt om at sidde og lave. Man kan godt starte i erhvervspraktik på et tegnefilmstudie og ende som cheftegner på store biograffilm fra DreamWorks. Det gjorde Jakob Jensen, der har animeret den ene af de to hovedroller i Crudes. Jeg hedder Guy. Teenageren Guy, som familien Crudes møder og som hjælper dem med at overleve. Han kan nemlig mange nye ting, som for eksempel at lave ild. Han holder solen i sin hånd! Nej, det er ilden. København 1993. Jakob Jensen er 17 år og har været i praktik på den danske tegnefilm Jungledyret Hugo. Og der sad jeg, der var jeg bare helt solgt. Så fandt jeg ud af fra det første minut, hvad det var, jeg skulle lave. Hvad for en vej, Bato? Hvad for en vej? Den vej. I London besøger Jakob Jensen Steven Spielbergs studie Amblimation sammen med sin animatorkammerat Rune Benneke. Og der besøgte vi studiet, uden i virkeligheden at tro, at man kunne få arbejde der som os. Men vi tog alligevel vores tegninger med for at vise dem. Og så gik der en måned eller to, og så blev vi tilbudt begge to et arbejde på den film, som var deres tredje film, som hed Balto. Satan! Godt gået, Balto! Samtidig med produktionen af Balto startede Steven Spielberg og Disney-producenten Jeffrey Katzenberg et nyt studie i Hollywood, og de spurgte, om Jakob ville være med. Der var en fantastisk pionerånd, hvis man kan sige det sådan. Fordi det var det første studie, som på en eller anden måde prøvede at konkurrere med Disney, som på mange måder havde monopol på tegnefilm på det tidspunkt. Og det gik jo godt. Moses. Is this where you found me? Og der startede vi jo med Prinsen af Egypten. Og jeg arbejdede hovedsageligt på den yngre Moses figur. So everything I thought, everything I am, is a lie. Så det var vores første film. Det var en fantastisk oplevelse. På vores næste film, Sindbad, der blev jeg smidt ud på dybt vand. For der tilbød de mig at lave Sindbad. It's about time. Og jeg synes, de var sindssygt oven i hovedet. Jeg kunne slet ikke forstå det. Hvorfor mig? Men de synes åbenbart, at der var noget i mig, som ville være rigtigt til det. Så jeg sagde skælvende jo tak. Do you realize how serious this is? Do you realize how many times I've heard that today? Det var Brad Pitt, som lagde stemme til det. Jeg brugte nogle af hans måde at bevæge sig på og tænke lidt på det her. Og jeg sad og så Brad Pitt-film under hele produktionen for ligesom at absorbere, hvordan han spiller. I did my best. Wasn't enough. Oh, wow, det var vildt uhyggeligt. I 2001 fik DreamWorks så stor succes med den første Shrek-film, at de besluttede for fremtiden kun at lave computeranimerede film. Og det var Jakob Jensen ikke glad for i starten. Der, hvor det var sværest for mig at tage springen til computeranimation først, det var, at jeg havde jo altså regnet med, at jeg skulle sidde hele mit liv og tegne. Altså, branchen gik, som branchen nu går engang, og det nye lækre, det var computeranimation. Det var svært for mig at acceptere de første par film. Jeg fokuserede mere på, hvad forskellene var, end hvordan man kunne sammenligne det. I virkeligheden, som jeg nu efterhånden erfarer, er, at det fælles mål er og bliver det samme. Målet er jo at puste liv i en figur, om den er tegnet, eller om det er en dukke ind i en maskine. Heldigvis fik han lov til at lære det langsomt, og efter et par år var han endnu engang klar til en hovedrolle. Woohoo, me? No, come on, I'm way too muscular for their taste. They wouldn't know what to do with all this. Den bedste fornemmelse, jeg nogensinde har haft, om det var håndtegnet eller ej, det var på How to Train Your Dragon, hvor jeg fik lov at animere Hiccup. I see a dragon and I have to just kill it, you know? I see a dragon and I have to just kill it, you know? It's... Jeg har aldrig haft en større fornemmelse for, at jeg satte fingeraftryk på noget. I was a coward. I was weak.
I wouldn't kill a dragon. I was a coward. I was weak. I wouldn't kill a dragon. Sådan træner du din drage blev en stor succes, og Jakob Jensens præstation som Hikke var en af grundene, og sikkert også grunden til, at han fik endnu en hovedrolle. Her er han i færd med at animere Guys hånd. Der synes jeg, den skal være. Men selvom Jakob Jensen i dag arbejder med mus og på skærm, der lukker vi den så lidt mere. Har han ikke droppet papir og blyant. Dem er der stadig brug for. Den bedste grund til at gøre det i hånden, det er, at det går lynhurtigt, og det, så har man ligesom udarbejdet det hele det. Så derfor gør jeg det først i hånden. Det er jo, hvad jeg havde drømt om at sidde og lave. Ambitiøs, det er man jo, fordi, og det bliver man altid ved med at være, tror jeg. Men jeg sidder her i mit smørhul hver dag og får lov at animere. Det kan sgu ikke blive bedre. Hvad kalder du den? En fælde. Mødet med Guy betyder mødet med en helt ny måde at leve på for familien Crew. Du er god til det her. Din Ib er klart den mest lydhøre over for alt det, han kan og foreslår, selvom ikke alle idéerne fungerer perfekt. Den trådte ikke i din fælde. Nej, det er så... Stenalderlandskabet er fyldt med forhindringer, og familien Krut er tydeligvis ikke så erfarne, når det gælder om at takle nye, ukendte naturfænomener. Men så hjælper Guy. Okay, smarte Guy. Hvad nu? Okay. Nu må du kigge. Jeg kalder dem sko. Jeg elsker dem! Ideen til The Croods opstod, da DreamWorks endnu samarbejdede med Aardman-studierne i England, og den skulle faktisk være lavet som stop-motion-film. Men meget af den humor, man normalt forbinder med Aardman, er sluppet med i DreamWorks-versionen, og det betyder, at familien Crood er et på alle måder godt bekendtskab.